Fuck, man. Hej alle sammen. Jeg var jo op længe her i nat og spillede det der spil der. Der bare tog så hjertedødt lang tid, for vi skulle lære det og alt muligt. Og så tager det op bare lang tid. Men jeg havde sat aftale her klokken 9 i morges. Eller var det jo klokken 9. Og den er jeg bare så over mig. Så nu kommer jeg sådan 2,5 time for sent til den aftale. Men jeg tænker, jeg kan ikke købe brunsviger, det er ikke sådan, sorry! Hallo? Døren er åben. Åh, for helvede. At lukke den igen. Ej, jeg slår over ind. Jeg har brunsviger og monster med. Og monster også? Ja. Som undskyldning. Og så skal den sådan set starte der. Nå, men nu har jeg sgu set det, I har sendt. Super. Og er der en dom? Du spiller ikke bare pick 5. Så har vi fået redigeret, og nu skal vi ned og have sushi. Det ved jeg ikke. Eller, må have det godt. Så må du hilse din bror. Nogle rimelig kogende lejligheder, der ligger her egentlig. Eller bygninger. Jeg fandt lige ud af, at jeg havde optaget det i sådan en mindre framerate eller sådan noget. Eller ikke framerate, jeg ved ikke, hvad det hedder lige nu. Så jeg håber ikke, at det andet har set mega fucked ud. Men nu har jeg i hvert fald rettet det. Nu prøver jeg at filme det meste, eller redigere det meste. Hold kæft, hvor er jeg træt, mand. Jeg redigerer det meste af dagen. Nu skal vi ud på Pokémon-jagt. Løn og... Åh, Lapras! Lapras! Det er Lapras! Har du Lapras? Er det spørger Kasper nu, eller? Har du Lapras, Lund? Nej. Det har jeg.